Jeg sidder sammen med Jørgen De Mylius efter en fantastisk dejlig koncert nede på Heartbeat-scenen her på Vi-festivalen. Ja. Det er jo dejligt at høre, at du stadig er en aktiv DJ. Jamen det er jeg. Jeg er selv aktiv DJ selv, og man kan sige, at du har været en stor inspirationskilde for mange af os yngre generationer. Og igennem rigtig mange år snart jo. Mm. Det er jo dejligt at opleve en person, som fortsætter derudad. Jamen det er jo fordi, jeg kan lide det. Det er jo hjertet, kan man sige, der med musikken, ikke? Du er jo også en af de første, måske, hvis ikke den første DJ, der nogensinde fandtes på dansk jord. Ja, fordi man havde slet ikke ordet DJ i det danske sprog dengang. Jeg tror slet ikke, jeg tænkte over, det hed sådan. Nu jeg hørte jo Radio Luxembourg og sådan. Men altså, man brugte det jo ikke der i 60'erne, da jeg startede ordet DJ. Der var det en pladevinder. Men altså, så blev det jo indført efterhånden. Så blev det jo mere og mere internationaliseret. Men man havde heller ikke omrejsende DJ's, før vi kom op i 70'erne. Altså, jeg var DJ nogle enkelte andre steder end lige i radioen. I slutningen af 60'erne kan jeg huske de store københavnske dansehaller, Karusellen og sådan nogle steder. Men det var ikke noget almindeligt, at man brugte DJ's dengang i Danmark. Hvornår startede man egentlig med DJ-miljøet i Danmark egentlig? Ja, det gjorde man ved indgangen til 70'erne, men altså, jeg startede jo i radioen i 63, og der havde vel ikke været deciderede DJ-udsendelser før. Der var nogen, der annoncerede nogle plader selvfølgelig en gang imellem, men altså først da P3 kom, så havde man altså sådan det, man kan kalde, det vi i dag forstår ved DJ-udsendelser. Og så havde jeg jo det privilegium ved et tilfælde, jeg var den eneste, der spillede rockmusik i radioen i rigtig mange år. Der i 60'erne, fordi de andre ikke brød sig om det simpelthen. Og de mente, det var et forbigående fænomen, ikke? Men jeg kunne godt lide det, så jeg spillede det jo. Og så blev mine udsendelser jo til deres store forundring meget populære. Ja. Jamen det er jo dejligt, at der er nogen, der kunne bygge en DJ-scene op i Danmark. Og ligesom har lagt grundlaget for os yngre generationer i dag. Ja. Og det er jo fantastisk at opleve jo. En lille ting, jeg så havde tænkt på tidligere, det er på vejen op. Mange af min egen generation, altså jeg selv ikke er 30 nu selv, ikke? Mange i min alder snakker om at gå på pension som 30-årige, 35-årige, 40-årige DJ's. Og så tænker jeg på dig, Jørgen. Du er en herre af en ældre generation snart. Og jeg synes, det er fantastisk, at en person som dig kan blive ved at fortsætte. Jo, men altså nu sammenligne det lidt med sanger, og jeg tror heller ikke, hvis du havde spurgt Paul McCartney eller Cliff Richard eller Mick Jagger dengang, da de var unge. Jeg ved for eksempel sådan en som Cliff, han fortæller tit, at han blev spurgt sådan 2 år inde i karrieren, hvor lang tid hans karriere må holdt, så svarede han, jeg vil være taknemmelig og lykkelig, hvis den holder 5 år til. Der er ingen, der troede, fordi man blev tudet ørerne fulde med, at det var nok noget, der gik over det der med rock and roll og det fag der med DJ. Det er ikke noget fag, det er ikke noget, man kan leve af og sådan noget. Så begyndte man jo selv at tro på det, og det gjorde de fleste sangere også. Der er jo ingen af dem, der har nogensinde drømt om, heller ikke en Mick Jagger, han som 73-årig skulle styrte rundt på scenen sammen med selv samme bane, som han var med til at starte i 1962. Altså, det er bare sådan der. Det kan du sammenligne lige præcis med sådan en som mig. Det troede jeg måske heller ikke selv, men sådan er det jo blevet. Præcis, så man kan sige, nu har du haft en fantastisk aften i aften på Heartbeat. Det er jo fantastisk at opleve, at du stadig får folk med på jamen, folk kan lide det. De er jo big smiles, når de hører de der gode melodier. Og det er jo, jeg vil sige, hvis der er overhovedet nogen kunst i det, så er det jo at samle nogle melodier sammen, som siger flere generationer noget. Det kan jo ikke nytte noget, når jeg kommer, og jeg kun spiller noget for enten de helt unge, eller de helt gamle, eller et eller andet. Der skal være nogle melodier, som har et appeal til, om ikke til alle, så næsten alle. Præcis. Og det er det, jeg prøver. Sådan til afslutningsvis, så vil jeg lige sige tak for interviewet først og fremmest, fordi vi må holde fat i dig. Det er jo altid fornøjelse at få lov til at snakke med et stort ikon på den danske musikscene. Tak. Og så vil jeg bare lige spørge med hensyn til fremtiden. Fremtiden sætter lys ud, jeg fortsætter. Det vil være dejligt, det vil vi glæde os over. Tusind tak. Selv tak.